Hej, vi lige skal betale først som sidst, ja, så får vi lov til at komme videre. Jeg har fået den ære at byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen, og vi er glade for, så mange har sagt ja tak til at være med til vores spis sammen aften. Velkommen. Hazan, er du glad? Det er første gang i dag, men jeg håber mig kommer her senere. Ja, igen. Jeg kan godt lide snakke med andre mennesker, fordi det er vigtigt til mig. Snakke dansk og kende andre mennesker i Danmark. Hvor er det, I kommer fra? Fra Syrien. Syrien, ja. Hvor lang tid har I været her i Danmark? Jeg har været i Danmark et år og de måneder. Er jeres børn med til nogle aktiviteter som håndbold og gymnastik? Min datter? Ja. Ja, det er fint. Så. Jeg synes faktisk, at jeg så hende i det gymnastikopvisning her for en lille måde. Også de er hyggeligt. Ja. Med palmeskinister eller gammel menneske. De smukke menneske. De smukke menneske. Vi skal synge en sang, inden vi går i gang. Og vi har rigtig god tid til at synge sangen, for det var lige med lidt for lidt tiden om, at manden kom fra de ud. Så det prøver vi. Vi skal synge mange sange. Vi skal spise klokken 8. Og så risikerer det altså ikke. Han griner for sjov. Blæsten går frisk over en familie, der de er meget villige til at blive integreret. De beder mig også om at fortælle om danske skikke altid. Hver gang der er et eller andet, vil de gerne have at vide, hvordan man gør i Danmark. Det har været fint, tror jeg. De er gode til at komme i kontakt med folk. Den, der født i august, det er drejt sig sejre. Den, der født i august, det er drejt sig sejre. Goddag, jeg hedder. Goddag, jeg hedder. Den, der født i august, det sætter sig ned. Den, der født ved uheld, det er sig sejr. Den, der født ved uheld, det er sig sejr. Goddag, jeg hedder. Goddag, jeg hedder. Den, der født ved uheld, skynd jer lige at sætte jer ned.